En tårnagtig forelskelse. Jeg har læst bogen En tårnagtig forelskelse og synes, den er rigtig. Titel: En tårnagtig forelskelse. Forfatter: Bent Haller. Sider: 216. Den kom ud den 15. april 2011. Forlag: Høst og Søn. Bogen handler om en dreng, som er på besøg hos hans farmor og farfar på Læsø. Adrians farfar er kunstner og er i gang med at lave en skulptur af kærlighedsgudinden Venus. Drengens bedste ven bor på Læsø, lige ved siden af farmor og farfars hus. Men Adrians bedste ven er på Mallorca og kommer først hjem om 2 uger. Adrian keder sig meget og laver ikke rigtig noget. Han beslutter sig for at gå ned og se grandfars kunstværk. Og der ser han Venus. Selvom Venus kun var en statue, blev han alligevel forelsket på stedet. Adrian beder til Gud, om han kunne gøre Venus en rigtig pige. Dagen efter er Venus blevet en rigtig pige. Men Venus har fået hukommelsestab, og Adrian bliver nødt til at lære hende alt igen. Da Adrians bedste ven kommer tilbage fra Mallorca, bliver Venus og Adrians bedste ven kærester, fordi Venus og Adrian var oppe. Efter et par dage begynder Venus og drengen at savne hinanden så meget, at de finder ud af, at de stadig elsker hinanden. Og så bliver de kærester igen. Sådan ender bogen lykkeligt. Jeg giver bogen 5 ud af 5 stjerner, fordi jeg synes, det er en rigtig god bog, som hele tiden har noget spænding, og så er det også bare en rigtig, rigtig god bog. Og vil helt klart anbefale den for andre. Forfatter: Bent Haller. Hej hej.